Kan du fortsette å elske et menneske som forandrer seg fullstendig på grunn av en hjernesvulst? Det spør vår gjest, Christian Jungersen, om I sin nye roman «Du forsvinner». Å lese en roman av Christian Jungersen innebærer en viss risiko for leseren. Forfatteren liker nemlig å snu og vende på ting vi holder for sant I sine spenningsromaner. I debutromanen «Kratt» skildret han maktmisbruk I et vennskap mellom to menn. I oppfølgeren «Unntaket» skildret han mobbing på en liten arbeidsplass på en måte som gjorde at alle lesere måtte se seg selv I speilet og spørre «Kan jeg være en slik mobber, uten at jeg selv klar over det?» Unntaket ble en kjempesuksess I Danmark. I år han så en av stjernerne på bogmessen. Den nye roman ligger høyt på bestsellerlisterne, og anmelderne har enda en gang udråbt ham til en imponerende stilsikker forfatter. Og med 18 oversettelser la han også verden for sine føtter. I årets bok tukler Jungersen igjen med menneskehjernen, bokstavlig talt denne gangen. Han gir nemlig hovedpersonen sin, Fredrik, en hjernesvulst, som gjør at han helt endrer personlighet og mister all medfølelse for sin kone og sønn. Kan de da fortsatt elske han? Ja, Christian Jungersen, du som nå har skrevet denne tykke boken, ja. Ville du klart å elske din kjære hvis hun plutselig forandret personlighet av en svulst? Altså, man kan jo forandre sig på så mange måder af en hjerneskade. Der nogle mennesker, som triste hele tiden, nogle glade hele tiden, nogle mister indlevelse I andre. Det kan blive på alle mulige leder. Det svært. Det noget af det værste, man kan forestille sig, ikke? Mm. Jo, ja. Det jo ikke noget, hyggelig læsning. Min hovedperson I bogen, hun føler jo selv, at det en vildt fremmed mand, som hun pludselig gift med. Og hun siger, at det som om, at folk forventer af hende, at hun skal dele dobbelt seng med en indbrudstyv, som kommer ind om natten. Og han er i hendes mands krop, men det jo også nærmest det eneste, de til fælles. Ja. Helt forfærdeligt. Det begynder jo med en lykkelig familie på sydenferie. Ja. Skal køre biltur. Pludselig far bare gasser på, kører helt crazy. Og de livredde, og så kører han utfor. Og kommer på sykehus, og så siger legen, ja, din mand har en svulst. Og da får konen Mia en besked, som hvis du vil læse det. Ja, ja. Det du især må være forberedt på, at din mand mister al indlevelse I dig og I hvordan du har det, fortsætter lægen. Han får sværere ved at hæmme sine mere primitive impulser. Han kan få pludselige raserienfald og vil benægte enhver tanke om, at han syg. Det de mest typiske symptomer ved belastning af hjernens orbitofrontale område. Så han jo altså, man kan sige, han vil kunne klare en intelligenstest lige så godt som før, den her mand. Han kan huske, han kan bevæge sig, men hans personlighed en helt anden. Han ser frisk ud. Fuldstændig. Ja. Jeg har da skaffet en flot hjerne her. Ja, meget fin. For det orbifrontal, altså jeg må lære nogle nye begreber her. Det orbitofrontale område, det sidder her. Ja. Det altså her for mig og, og der. Mellem øjnene. Ja. Og det et område, som gør det, at det koordinerer vores, de impulser, som jeg til fælles ved dyrene. Hvis det går I stykker, så vil du være I jævnt, ensartet humør hele tiden, men pludselig så eksploderer du I raseri eller eksploderer I sorg. Og derudover, som lægen siger, du mister indlevelse I andre mennesker, og du kan simpelthen ikke forstå, at du syg. Uanset hvor mange undersøgelser du går til, så tror du, det de andre, der anderledes. Du valgte det værste sted at lægge en svulst på Fredrik. Det var ikke for, at det skulle være det værste sted. Det var fordi, at jeg tænkte, at jeg ville gerne skrive en roman om, hvordan det at være menneske. Hvad er et menneske for noget? Og, et bittelille tema. Og så ville jeg gerne skrive en roman om... Altså, må jeg fortælle lidt mere om allerede nu, hvad ja, der sker? Ja, men må ikke afsløre, for ikke en Jungersen-roman skal have mange sådan twists and turns. Ja. Men der sker jo det, at det bliver afsløret, at et år før de kører galt, der har han begået et bedrageri mod sin egen skole. Han en enormt dygtig skoleleder. Mia, hovedpersonen, hun skolelærer. Hendes mand, Frederik, han skoleleder. Og han har engageret sig og brændt for den her skole I overvis. Men et år før de kører galt, der han bedraget skolen, så nu på konkursens rand. Så det store spørgsmål så, jamen var det ham selv, der gjorde det, eller var det hjerneskaden? Hvornår I den fuldstændig gradvise overgang, alle læger enige om, at den lille svulst, der sidder her, den har vokset lidt så langsomt frem. Hvornår han ikke længere sig selv? Hvornår har han ikke længere en fri vilje? Hvornår skal han I fængsel? Hvornår skal han ikke I fængsel?
Det er, ja, for det er et kæmpestort filosofisk spørgsmål. Altså, jeg var syk, jeg kunne ikke noe for det. Men da kan man jo bare skylde, kan man si alt man gjør galt, og det er denne her sin feil. Hvordan skal vi overhovedet være til? Hvordan skal vi kunne fortsætte med at sige, at vi har en fri vilje, kunne straffe nogen og ikke straffe nogen? Hvordan skal man kunne elske hinanden, hvis man ved, at den, man elsker, alle personlighedstrækkene er nærmest diagnoser, noget, der kan måles i hjernen. Hvad er der tilbage? Det synes jeg er enormt spændende, og det er jo på sin vis ikke direkte hjerneforskning, som folk, der er PhD'er og uddannet i det, arbejder med. Det er mere, hvad vil det her gøre ved vores kultur? Og jeg tror, forandringen bliver gigantisk. Og jeg synes, det er en vigtig opgave for alle former for kunstnere at prøve at undersøge den forandring, vi er midt i. Uden folk men rigtigt. Du kunne ingenting, da du begynte? Eller, altså, jeg kunne vel lidt. Jeg kunne vel lidt. Men du kunne ikke orbifrontal? Nej, det kunne jeg slet ikke. Så jeg har altså fået hvid kittel på og været på en hjerneafdeling og blevet vist rundt, og patienterne tror jo nok, jeg er en læge. Det siger jeg ikke. Altså lægen siger, må Christian være her med? Og ja. Og så står jeg der, og så ser jeg alle de her ting og går rundt på afdelingerne. Og jeg er blevet venner med flere mennesker, som har ægtefæller, som er hjerneskadede. Og jeg har talt med neuropsykologer og talt med filosofer. Altså alt det der. Fordi det er jo både en bog om hjerneforskning, men også en bog om filosofi faktisk. Ikke? Altså hele vores europæiske filosofis historie. Hvornår har vi en fri vilje, og har vi det overhovedet? Hvis alting er forudbestemt, hvis alting er naturlov, hvis vi kun er atomer, hvad er så egentlig dig og hvad er mig? Ja, hvad er svaret på det da? Så tror jeg, vi skal lave et temaprogram. Jeg kan godt snakke om din times tid, men det er svært at snakke om det et minut. Ja. Må jeg vise læserne i bogen, man læser ikke kun om, man læser jo også. Ja. Pludselig her. Masse artikler. Introduktion til neuropsykologi, frontallapsskader. Mm. Altså, og det er jo en bog, det er jo en bog, jeg selv har skrevet det her. Nej. Jo. De findes de der. Nej. Jeg har gått rundt og fortalt fakta fra det til alle mulige mennesker. Fakta er rigtigt. Fakta er fuldstændig rigtigt. Ja. Men der er mange artikler her. Se her. Har mennesker fri vilje? Har du skrevet den? Ja, det har jeg. Faen. Jeg føler mig lurt. Men altså, alt fakta er korrekt. Udover at jeg har lavet al den research i hjerneforskning, så har jeg vist de her ting til hjerneforskere. Det er alt sammen fuldstændig korrekt. Jeg har bare været nødt til selv at skrive det. Det er en del af kompositionen af bogen. Men jeg tænker, mistede du liksom troen på sjælen eller noget sånt i arbejdet med den boken? Jeg tror på sjælen, men på et naturvidenskabeligt grundlag. Jeg siger, at vi skal have en tema-time. Ja, ikke sant? Ja. Altså, men jeg tror ikke, at sjælen er noget, der findes uden for vores naturvidenskabelige verden. Ja. Du lader Mia, da konen, fortælle. Eller, altså, vi er inde i hennes hjerne, da. Ja. Hvorfor det? Det er jo noget, vi alle sammen kan komme ud for. Det er jo hårdt. Ja, jeg synes, det er ens ægtefælle, bliver hjerneskadet. Jeg kan ikke forestille mig noget værre. Og bogen kunne have været næsten ubærlig at læse i depression, hvis ikke det er sådan, at det ikke, altså hvis ikke det var sådan, at han får det bedre i løbet af bogen. Ja. Men nu har du ingen, som tror han, for det, han har jo fornektet sygdommen hele tiden. Ja. Men altså, du gjør mig veldig sådan paranoid. For det første tænker jeg sådan, herregud, kjæresten min må aldrig få hjernesvulst. Ja. Og du fortæller også, at mange mennesker går rundt med en hjerneskade. Ja. Man har faldt på cykel eller og vet ikke om det. Mm-hmm. Og alle bare, han har blivet veldig rar, mærkelig. Ja. Og det er en. Og de tænker ikke over den hjerneskade, det er det tit. Men altså, vil du skræmme læserne dine? Altså, du lager jo paranoia, liksom. Ja, jo, det gør jeg. Altså, det har været et succeskriterium for mig, da jeg skrev den her bog, at jeg håber på, at de danske læger kommer til at hade mig. Fordi de bliver overrendt af kvinder, som kommer ind og tror, deres mand er syg i hovedet. Det har jeg været ude på. Og det, ja. Men originalt succeskriterium, må jeg sige. Ja, ikke? At danske læger skal ha til dig. Det er første gang jeg hørte det. Det skal du få. En ting er, at dette menneskesynet er i ferd med at ændre sig i naturvitenskapen. Da. Ja. De samler stadig ny information. Ja. Men hvad innebærer det for litteraturen? Det ved jeg ikke. Altså, der er ingen, der ved. Det bliver jo et eksperiment. Vi skal prøve noget. Vi skal prøve at komme nogle nye steder hen. Altså, sidst der skete noget, som kan minde om det her, som jeg ser det,
bare for at sætte et perspektiv på det. For 600 år siden, der troede mennesker, at jorden var i midten af verdensrummet, og udenom den var solen og planeterne og stjernerne, og længere ude, der var så Gud og englene. Og det var alt sammen lige konkret. Det var sådan, det var. Dengang var der ikke noget, der hed naturvidenskab, det hed naturfilosofi. Man havde tænkt sig frem til det hele. Det var sådan, det hang sammen. Og alt, hvad man så omkring sig, det bestod af jord, luft, ild og vand. De fire grundelementer. Det meget, meget begavede mennesker havde studeret på universiteter, havde tænkt det, havde skrevet bøger om det. Så videreudvikler man teleskopet og videreudvikler mikroskopet, og man begynder at se, hov, det her er ikke en lille smule forkert, det er radikalt forkert. Og så sker der selvfølgelig nogle skift i litteraturen og i billedkunsten og i alting som konsekvens af det. Lige nu er vi ved at udvikle mekanismer til at se ind i hjernen, instrumenter. Man vil kunne se i hjernen, hvis en af os lyver. Man vil kunne se i hjernen, når vi udskyder vores behov. Man kan se i hjernen, når vi indlever os i andre. Alle de her ting vil jo gøre, at vi kommer til at få et anderledes billede af, hvad er ansvar, hvad er fri vilje, hvad er kærlighed, alle de her ting. Det bliver gigantisk. Du har skrevet en spændende bok om dette, fordi den også handler om en svulst på hjernen og sånt. Men, ja. Men hvis jeg skulle skrive en, du vet, en oppvekstroman om noen som drar tilbake til barndomshjemmet, og inkludere liksom, hjerneforsknings... Jeg ser ikke liksom, at det kan få plass Jeg ved ikke, man kan godt skrive flere bøger om nogen, der tager tilbage til deres barndomshjem, og så får de nogle oplevelser, og så siger de, okay, det er sådan, det hænger sammen, og så forandrer deres liv sig. Det kan man godt skrive, men sådan nogle bøger, der er skrevet 100.000 af allerede, og det er en lille, lille bitte del af, hvordan vi er som mennesker, og rigtig mange mennesker får jo en indsigt i virkeligheden, i deres barndom og i deres liv, som ikke forandrer dem. I en roman, så eller inden for psykoanalysen, ikke, du siger, aha, det var det, der skete med mig, nu ved jeg, hvordan det hænger sammen, nu er mit liv forandret, nu har jeg det ikke dårligt længere. Og sådan vil nogle romaner også være. Nu hænger det sammen med begyndelsen, der sker det, og så er slutningen, og så er erkendelsen, og det hele er afrundet, og det er en struktur. Og det er dejligt nemt at skrive, og det er dejligt nemt at læse. Hvor virkeligheden vil jo ofte være, og det er også sådan i terapi jo, at man lærer de her ting at kende. Man ved, aha, det er sådan, det hænger sammen. Og så er der ingenting, der forandrer sig i ens liv. Man er stadig den samme. Det er jo skrækindjagende. Det er jo skrækindjagende og deprimerende. Og der skal en roman jo... også det billede ind, synes jeg, ikke? Hvis den skal være sand. Det ligger jo en indirekte kritik af veldig mange andre bøker i det, du siger nu. Ja. At noe er løgn, og noe er sant. Nu har jeg mange forfattervenner, så jeg skal prøve at opføre mig godt. Åh, ja. Men det er rigtigt. Der ligger en kritik af mange bøger i det. Ja. Og det står du for? Ja. Selv om de bliver rasende, kollegaerne dine? Eller? De har været meget søde indtil videre. Og så får vi læserne da sitte igen med vår nye sådan hjernehypokonder sygdommer og paranoia og tak for det liksom, Kristian Jonsson. Ja. En lille smule paranoia er nok meget godt. Det er sådan. Altså, vi er jo udsatte som mennesker, ikke? Vi er jo verden er farlig. Det må jeg da gerne vise i mine bøger. Ja, så spørgsmålet om vi vil vite det da. Ja. Tak for boken, Christian. Tak for at du kom. Min fornøjelse. Tak.